klar med startopstillingen for FC Nordsjælland, så skal vi på vegne af alle i og omkring FC Nordsjælland ønske alle i Silkeborg IF tillykke med pokaltitlen. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til dagens gæster og nykårede pokalvinder, Silkeborg IF. Vi skal også blive en af vores egne. Han kom til klubben som helt ung fra Finland. I 2019 debuterede han som bare 18-årig i den røde trøje, og siden da er det blevet til et hav af kampe og flotte præstationer. I sidste hjemmekamp mod Brøndby rundede han 100 kampe for FC Nordsjælland. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd til vores nummer 22, Oliver Altmann. Og så er vi klar med startopstillingen for FC Nordsjælland. Vi starter på mål med nummer 13, Andreas Hansen. Med nummer 4, Kian Hansen. Med nummer 5, Martin Hansen. Med nummer 6, Jeppe Kjærsgaard. Med nummer 8, Andreas Kjærsgaard. Med nummer 14, Ibrahim Osman. Med nummer 21, Zidane. Med nummer 23, Oliver Ibeksen. Med nummer 27, Daniel Svensson. Med nummer 39, Adamo Mancalo. Og endelig med nummer 40, Konrad Harder. På bænken har FC Nordsjælland en del familie spillere. Med nummer 9, Benjamin Nygren. Med nummer 11, Mads Christian Hansen. Med nummer 12, Rocco Aston. Med nummer 17, Christian Rasmussen. Med nummer 19, Lukas Hay. Med nummer 22, Oliver Antmann. Med nummer 24, Lukas Høsberg. Med nummer 25, Karl Johan Eriksson. Og med nummer 29, Mario